De binder os på mund og hånd. Men hvem er de? Hvad sker der, hvis de er vores? Ikke fremmede, men venner og bekendte, som du har lukket ind i dit hjem og i dit hjerte. Men der sender misfarver, fordomme, meninger og ubrugelige fakta om, hvordan vi burde begå os og tale og tænke og drømme og leve og dø. De står nærmest i kø for at suge sig ind på livet af dig. Det er ligesom en vampyr. En psykisk vampyr, som lever af positiv energi. De vil dræne dig for alt det, de kan tage og alt det, du har at give. Tømmer dine ressourcer og dit batteri, til den står på minus. Den negative energi. For de negative er tiltrukket af de positive, som det de lærte dem i fysik og kemi. Så nu forsøger de løgn forgæves at undslippe deres onde øjne. Men dit ego sluger med glæde deres løgn. Så søndag morgen ligger du igen med en blottet sjæl og føler dig nøgen. Og hvad gør man så? Når man sidder fast i rutine og ungdommens tomme løfter om en bedre fremtid. Hvis du bare afleverede den stil til tide, passede dit 9-5 i tid og utid. Men det stresser dig, overbelaster dit system, så du ringer til lægen, over på ørnen og henter lykkepiller, så de piller ved din lykke kemisk til det kriller. Jeg har en paraply, hvis du vil søge ly for mørke skyer og byer, for du har set, hvad de vil ty til. Sindssygt, det hvad de alle er, siger du, og tager mig i hånden førende, mens vi løber på broen. Jagtede ro i storbyens hjerte. De gloede alle, men skinsygt, det hvad de er, så lad dem glo. Vi hører dem kalde, lad dem råbe og dræne hinanden, lad dem smide en atombombe i hovedet på hinanden. Vi overlever det som to muterede hybrider, resistente for de stråler, de bomber. Medfølgerne medbragte paraplyer, som pillepoppene Mary Poppins dansede de fra kødbyen til køddistriktet. De dansede alle den samme dans og hørte det samme musik og dansede de samme trin. Fra Nørre Bronx til det ægte Bronx, siger du, med de skæve grin og høje smil, lærte du mig de forbudte trin. Men det var ikke præsten, der fordømte dem. Det var dem og deres, som lærte det fra deres farmor, som lærte det fra deres farmor, og rundt går det i en hvirvelvind af kaos, og vi kan ikke nå at ligge det bag os. De dårlige rygter og plettet ry. De begyndte at kaste med sten, huller i vores paraply. Lad os søge ly under stjernerne, afskåret fra den civilisation, som mennesker flygter til. De kommer, og vi flygter. Ude i skoven, afskåret fra byens nysgerrige lys og blikke, men kan du smide masken, når egoet ryger, og sjælen kommer frem, og hjertet kan tænke frit og åbent, for der skinner du klarest. I en skov af blomster og roser, men selv deres roser har torne, og selv bladene har øjne, siger du. De vinder altid. Frygten for, hvad der kan ske i en fremtid, som ikke eksisterer. For vi har kun nuet. Det er kejserens nye klæder på ulve i forklæder. Det klæder dig ikke at spille efter reglerne, for de begyndte at kaste med sten alligevel. Huller i vores paraply. Du siger, du føler dig som den hellige perker, der er klar til offringen, men med din hånd i min smitter din sjælefred af som våd maling. Men der er flere lag til vores indre ro og til deres misbehag, siger du med hånden om din paraply. Og stenene havler ned. Og du er din egen lykkesmed, siger du, mens stenene havler ned. Deres 2 øjne åbne, men det tredje er lukket. Har det altid været sådan? Hvor der er sådan? Er den blevet blind, døv og stum? Er den blevet bundet på hånd og mund?